some motherfuckers! Det jeg siger nu, det lyder hårdt, men I må skrive det på min gravsten. Skøre øjenbryn sidder kun på skøre kællinger. Det er en regel, jeg lever efter. I skal aldrig lave en hashkage, okay? I skal ikke gøre det. Det er en dårlig idé. Fordi der sker det, når du spiser hashkage. Du bliver super skæv, og så bliver du super lækker sulten. Og så kigger du ned og tænker, wow, der er mere kage. Fuck you see! Der er mange folk, der siger, at man ikke kan lave gode ordspil og melodier. Jeg siger, det kan lue, det kan løgn. Det kan man sagtens.